my god, venner. Se, vi har fået. Se, vi har fået. Jeg ved ikke, hvad jeg har fået. Nej. Selvfølgelig ikke. Hvad ved jeg for? Ja, det er en fin duft. Duft. Hvad ved jeg for? Det er næste. Nej, det kan vi ikke. Okay. Det er mit nye gearbord, som jeg har fået af min farmand. Jeg har pakket det ud. Jeg vil have især på. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg skal have noget, hvor jeg kan være henne. Kan lige godt stå her og se på mig. Okay. For det er jeg bygger, om I kan. Kan I det? Damn, det ved jeg sgu ikke, om I kan. Ja, jeg tror bare, jeg pakker op sådan her. Så jeg kan bare se godt efter. Jeg tror bare, at ødelægger det på alle måder. Jeg håber ikke, den er der, jeg kunne blive bedre. Er der fandme et nyt keyboard? Øjs, men... Var der høretelefoner? Det tror jeg, det var, han sagde. I far. Det bliver sjovt lege med senere. Jo! Ah! Der kan han til langt! Han tager ud! Hvad er det? Ah, for satan da! Jeg slog mig overhovedet ikke, jeg ville give ord. Ja. Lad os se. Det er nogle dårlige høretelefoner, det der. Kender man godt. Jeg tror bare, jeg bruger min egen høretelefoner, så. Det er fra Yamaha. Åh, det er godt. Oh my god. No! Hvad fanden er det her? Hvor er det? Oh my god, I'm so happy. Okay, jeg starter. Dobbelt, nå, okay, den skal på dobbelt af, hvad det var. Hvad riger? Hvad var det? Jeg kan se noget nede i bunden. Bunden min, jeg ikke er bunden. Kig for det op. Okay. Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Det må vi fære på. Okay. Okay, så stærk er jeg heller ikke, kan jeg mærke for tiden. Okay, jeg tror, jeg tager med ned til stuen, og så tror jeg faktisk, det er meget bedre derfra. Så. Jeg tror, det passer her, ikke? Pinsmingo.